Jeg hedder Mathias. Jeg er praktikant fra Pastoralseminaret, og jeg skal følge Thomas her i Stefanskirken. Det glæder mig rigtig meget til. Jeg har boet 10 år på Nørrebro og i Nordvest. Kommer fra Aarhus. Kender ikke rigtig andre bydele. Det er der måske ikke nogen grund til, fordi det her er det fedeste sted, der findes. Så jeg har lavet musik og udgivet digte, og jeg har også lavet radio. Og det interesserer mig rigtig meget for, udover at jeg selvfølgelig også interesserer mig for kirke. Jeg skal prædike den 3. derinde i, den 3. Så kan man se det enten som en anbefaling eller som en advarsel, hvis man ikke har lyst til at, hvis man ikke har lyst til det. Og ellers så tænker jeg, at vi ses lige der. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Hej.